Har du ved særlige lejligheder mere restaffald, end der kan være i din beholder? Så har vi løsningen til dig. Du kan købe en kode, som giver dig ret til at få afhentet en sæk med ekstra restaffald. Sådan gør du. Klik ind på vores webshop, enten i din Affald Favreskov-app eller via vores hjemmeside favreskovforsyning.dk/selvbetjening. Køb en unik kode. Prisen er 30 kr. Skriv koden på sækken. Du kan bruge din egen sæk. Stil sækken ved siden af din beholder til rest- og madaffald, så tager skraldemanden den med på næste tømningsdag. Det er da nemt.